Jeg har lige for 10 sekunder siden hørt to pistolskud fra bjergene bag mig her. Det er Kreta, det er vildt, det er her, jeg bor nu. Den her video er meget anderledes. Jeg tager ud i skoven. Og jeg håber, du vil med. Hør historierne, mærk natten, se videoen, bror. Velkommen til, og velkommen tilbage, hvis du har subscribet. Hej, bror. Jeg har besluttet at tage en nat i skoven. Så jeg går ud fra mit hus i solnedgangen, nær ved solnedgangen, går op i bjergene her. Fantastisk. Forleden morgen, da jeg løb her i de bjerge her, der lige pludselig, mens jeg løb langs skrænten på vejen, så hørte jeg en lyd, og jeg så en kæmpe fugl sætte ud lige fra skrænten lige under mig. Så jeg stod stille, jeg stoppede og tog et skridt, der fløj ind til. Et skridt mere, der fløj ind til. Efter et halvt minut, så stod jeg ude ved skrænten. Så hang der bare 20 store gribe i luften foran mig. Man kalder dem gåsegribe. Griffon vultures. Som lever kun af døde dyr. Så de er i bjergene og sådan noget, kigger efter en død ged. De ser creepy ud, fordi de har sådan nogle helt skaldede hoveder. Ikke nogen sammenligning der. Og så nogle lange halse. Sådan så de ikke bliver svinet til, når de dykker ned i dyret der. Men det er en vild oplevelse. Naturen her er meget særlig. Nu går jeg ud og sonderer terrænet. At der skal være to træer relativt tæt på hinanden. Hvordan ikke jeg kan løse det. Det bliver mørkt lige om lidt, så det er rart lige at få slået lejr. Wow. Fantastisk. Så er vi et skridt nærmere. Hængekøjen er spændt op. Det er meget let. Og især i Grækenland, der er det for mig den bedste måde at campe på, fordi vejret er så dejligt. Især her på Kreta, hvor jeg er. Så jeg spørger dig, bror, kan man bede om noget bedre? Hængekøjen. Øvrige ting. Og så min du i dag. Med den indiske gud Ganesha. Guden med elefanthovedet, som er gud for alt muligt ulykke, men også for held og lykke. Så i Indien, når man rejser der, så er der Ganesha, han sidder altid i forrådet på bilen. Så ham har jeg med til bords. Dinner today. Grøntsager i en boks. Alt hernede er dyrket lige her. Lige omkring mig i få kilometers omkreds fra hvor jeg er. Jeg føler mig heldig. Det eneste jeg kan høre er gedeklokker langt væk, og der var et stjerneskud lige der. Lige i det her sekund. En interessant historie om kretenserne, det er, at de har våben, gevær og pistoler gemt væk i deres hus. Og jeg undrer mig, hvorfor ligger de skjult, de her våben? Historien er den, at imens kretenserne var besat af tyrkerne i alle de her år, der kæmpede de tilbage i mange omgange, var der oprør. De kæmpede, og de kæmpede, fordi de ville være frie altid. Det brænder stærkt i kretenserne at kæmpe for friheden. Og der skete der det, at de var frie lige pludselig. Og det var fantastisk. Og den græske stat kaldte sig på Kreta og sagde, nu er det tid til at aflevere jeres våben. Der er ikke brug for dem mere. Og kretenserne, de afleverede dem villigt. Langt, langt, langt de fleste, de gav deres våben væk, fordi de tænkte, at nu er der fred. Og hvad skulle de så bruges til? Og så gik der ikke mange år, og så kom 2. verdenskrig. Tyskerne bankede på døren, og de bankede ikke på døren. De bragede ind over grænserne, og kretenserne stod så med viljen i hjertet til at forsvare sig selv, men uden våben. Så de forsvarede sig med pinden, med stokke. Og det tog så ikke tyskerne med deres store guns særlig mange dage at komme ind og besætte Kreta. Og siden den tid
hvor Kreta så var besat igen, så svor det kretensiske folk, det er sådan en usagt ed, tror jeg, så svor de, at de ville aldrig indlevere deres våben igen. Så nu har de dem, og håber, at det aldrig bliver nødvendigt at bruge dem igen. Velkommen til plateauet, bror. Jeg viser dig et af mine yndlingssteder i verden. Vi er oppe i bjergene lige nu. Det er bare os. Og nogle får. Nogle bønner på marken. Ude i naturen, bror. Hvis du kunne lide den her video, så skynd dig at subscribe til kanalen, like herunder, og smid en kommentar med, hvad du gerne vil se på BrorTube i fremtiden. Og så tag og se en af de her videoer, som den foreslår ude omkring et eller andet sted rundt om mit hoved, ikke? Sådan. Vi ses, bror.